Der har vi et spørgsmål fra Christina. Tør ikke sige efternavn, jeg er bange for at sige det forkert. Jeg har jo klasse med dig, men jeg kan ikke rigtig udtale efternavn. Svært. Men jeg har fået et spørgsmål fra hende, og hvad synes du om LOL? LOL. Altså hvis du mener spil, så synes jeg det er lort. Aldrig installeret. Det er lort, og alle League of Legends haters. Ja, League of Legends folk elsker det. Jeg siger min mening, så I må hate mig, hvis I vil. Jeg synes det er lort. Det synes jeg. Jeg er sikkert stadig. Ja, det er et lortespil. Jeg kan ikke sige andet om det. Lort. Og så LOL, altså udtrykket League of Loud, altså griner højt. Fedt nok, jeg siger sådan tit, LOL. Du LOL. Altså, når folk siger noget sjovt, lidt dumt, eller sådan noget, så LOL. Altså, sådan. LOL. Okay. LOL. Men det er i hvert fald, hvad jeg synes om LOL. Altså, selve udtrykket griner højt, det har jeg ikke noget mod. Jeg synes, det er sjovt nok. Altså, man bliver ikke lide at grine, altså. Det gør jeg. Man er mærkeligt, hvis man ikke kan lide at grine. Altså. Og spillet er lort. Det var for den gang, sæt en kommentar i bunden, og send mig en besked på Facebook.